Jeg hedder Maymi. Jeg er 23 år gammel, og jeg er fodboldfreestyler. Jeg kæmper for at fremme ligestilling i sporten. Jeg startede med at spille fodbold, fordi at drengene i det område, jeg voksede op i, havde lidt en attitude om, at piger ikke kan finde ud af at spille fodbold. Jeg er en meget stedig person, så jeg havde brug for at vise dem, at piger også kan finde ud af at spille fodbold. Det, at jeg voksede op uden en rollemodel, gjorde ligesom, at jeg ikke troede på, at det var muligt for en person med mig med tørklæde at opnå sine drømme. Min drøm for fremtiden er at lave min egen fodboldskole, hvor børn og unge tværs på etniciteter får lov til at spille fodbold sammen. Mig og Maymi, vi arbejder sammen i Breaking Barriers for at skabe et event herinde i gamehuset for piger og kønsminoriteter, så de får lov til at spille noget fodbold. Gender equity er vigtigt for game, både som et værktøj ude på asfalten for at få flere piger med, men også som organisation, fordi vi bedre kan levere impact, når vi har en divers organisation. Vi sagde ja til muligheden for at deltage i Breaking Barriers-projektet, fordi vi kunne se, at det kunne give os en masse nye redskaber og en masse ny viden til at arbejde med diversitet og kønslighed, både i vores aktiviteter på asfalten, men også rigtig meget i vores organisation som helhed. Jamen, jeg håber og tror på, at sådan en som mig, og særligt sådan en som mig, kan inspirere en hel masse børn, dem der kommer ind i gamehuset, dem der følger hende på sociale medier, til at følge deres drømme, spille en masse fodbold, og mest af alt kæmpe for at være sig selv. En fremtid uden barriers er en fremtid, hvor alle mennesker har adgang til lige muligheder og lige ressourcer. Jeg er Breaking Barriers for de piger, der ikke har en rollemodel.